Wow, okay, vent lige lidt. Altså, hvad? Prøver du at sige, at den, der lige lavede en salto over os, er den her fyr? Men hvordan? Jeg er ret ligeglad. Vi skal have fat i terningen. Vær I bare ligeglade. Der var engang ingen var ligeglade, når det galt undertegnede. Og det er på tide, at det bliver sådan igen. Lad mig fortælle jer om, hvordan en konges fald blev til en fortælling om en kommende legende. Jeg har dig! Giv mig den! Nej, jeg rammer dig først! Og så med et var fang fladekrigen forbi. Jeg mistede min krone, og jeg var ikke længere bækkens konge. Min loyale undersåtter var hurtige til at komme videre. Jeg kunne ikke gøre andet end bare til hjem. Hey Xavier! Gæt hvem der ikke gider finde sig noget fra dig længere! Mig! det føles godt! Juhu! Din lille! Maja! Men der var intet tilbage. Ingen magt. Ingen venner. Som om jeg nogensinde havde haft nogle rigtige venner. Hejsa børn! Vi er mine venner! Selvfølgelig, Øjli! Alle har der brug for en ven. Også store talende lille øjler som dig. Nu får jeg helt lyst til at afholde en venskabsdansekonkurrence. Go, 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 Garrett, go, Cooper, go, Pernille! Jeg gik fra at være helt til tops, til at være nede og skrabe bunden. Ikke engang vingummier kunne fylde tomrummet ud længere. Ja, yeah, jeg træner bare herhjemme. Rygmusklerne træner jo ikke sig selv. Vi tales ved, Randy. Savy? Åh, hvad er det, der ligger og rådner op herinde? Min værdighed. Jeg mistede kongeriget, og jeg har ingen venner. Selv min bedste ven forlod mig. Au, selv din bedste ven? Ja, selv min bedste ven. Jeg har ingen slags venner nu, og det hele er Craigs skyld! Altså, hvis du spørger mig, må du få omsat noget af den der energi? Får du en hobby eller noget? Som hvad? Det ved jeg ikke. Hvad er du god til? Til at styre andre mennesker. Okay, kan du styre noget andet? Se mig lige en gang. Du ved, hvad man siger. En drone er en god ven. Den svarer nemlig ikke igen. Jeps, det gik faktisk vildt godt. Hvem har brug for venner? Jeg havde en her batteridrevne butler, der gjorde alt det, jeg bad dem om. Og jeg behøvede ikke engang at bestikke dem. Men så en dag... Hvad i? Craig! Hvad laver han nu her? Advarsel, ubudne gæster! Hvad? Nej! Hvad i? Nej! Hey! Hvad sker der? I har smadret mine puslinger! Vi er lidt bare efter Kenneth. Du ved, din bror, den tidligere konge. JP, hvad er du gang i? Jeg besluttede mig for at lade min drone lave lidt detektivarbejde. Det viser sig, at de ledte efter en skat, der havde skovens hjerte. Et magisk sted, der er gemt inde i bækken, der blev opdaget af bækkens første konge. Min store bror, Kenneth. Så jeg besluttede mig for at spørge ham om det. Jeg stod der ved skovens hjerte og stirrede ned i det rosenrøde vand. Jeg vidste, at jeg måtte opgive noget stort. Drop nu det der, din digtertype. Hvad ender det med?